Kim Sørensen, du er ude og træne her i Hadsund den her lørdag. Det er jo næste weekend, det går løs med at blive top 3 i MX1. Du ligger nummer 3 lige nu, men Grønning og Bjerregaard ligger lige efter. Hvordan ser du på muligheden for at komme afsted med bronzemedalje? Jo, men altså, jeg tænker, det bliver mellem os tre i hvert fald, der formentlig skal tage bronzemedaljen. Så jeg tror, det bliver fedt ræs nede i Sønderborg. Jeg glæder mig i hvert fald til, at jeg skal køre dernede. Jeg havde ikke en speciel god dag i Svendborg. Jeg synes egentlig, at jeg har kørt udmærket. Sådan, når jeg sådan kigger indad og kigger på mig selv. Men de andre, de kørte bare meget hurtigere. Så jeg satte mange point til i søndags i Svendborg. Men må se, om ikke jeg kan hente nogle af dem tilbage igen på søndag i Sønderborg. Og hvordan er sådan en Sønderborg-bane for dig? Den passer mig rigtig fint. Det er lidt mere sandet, og det er for det meste mere mig. Så det glæder jeg mig til at se frem til. Den her overgang fra 3,5'eren til 4,5'eren, er det først nu, du sådan for alvor begynder at føle dig lidt hjemme på 4,5'eren, eller hvad? Ja, altså, jo, både og. Jeg synes egentlig, jeg ret hurtigt følte mig tilpas med at kunne køre på den. Men derfra så til at lige lægge de der 5% ekstra på og tage nogle chancer lige og ned, altså og presse den lidt mere. Det er først nu her, jeg sådan rigtig føler, at jeg kan gøre det her. Altså, så ja, det går bedre og bedre på den. Men er det ikke også sådan, at på en 3,5'er, der skal man angribe lidt mere, hvor 4,5'eren, der kan man godt være lidt mere sådan tilbagelænde? Jo, det er rigtigt. Altså på 3,5'eren, der kan man ikke bare køre høje gear og så lade den, og så lade sig følge med rigtigt. Der skal man virkelig angribe, og altså jeg vil sige det sådan, den er hård at køre på en anden måde. Man bliver ikke helt så fysisk smadret af at køre på den, men man bliver alligevel træt, fordi man skal angribe hele tiden. Så det er hårdt på en anden måde at køre på 3,5'eren. 4,5'eren er lidt mere fysisk krævende, men der kan man sådan, altså der behøver man ikke angribe helt så meget hele tiden, så det er træt nok ikke helt på den samme måde. Og hvad så, kommer du afsted fra Sønderborg med en bronzemedalje? Ja, det satser jeg stærkt på.